Hej, Stenbuk. Så blev det juli måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at den her video, den er til Stenbuk, Sol, Måne og Ascendant. Og som jeg altid plejer at sige, vil jeg altid anbefale dig at se din måne og ascendant-tegn også. For nogle måneder, der vil det resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Er du i tvivl om, hvad dit måne- og ascendant-tegn er, så er der en beregner i teksten hernede under. Når det så er sagt, så vil jeg også opfordre dig til at klikke på abonner lige hernede i hjørnet. Fordi så får du altså en notifikation, når det er sådan, jeg er ude med de nye videoer. Og på den måde kan du altid være med på beatet, når det omhandler din klaverjant Vicky Starot. Når det så er sagt, så synes jeg egentlig bare, at vi skal skynde os at komme i gang. Det første, jeg kan se omkring dig, Stenbuk, det er, det har været lidt en svær tid. Tiden op til i dag, til juli måned, har altså været lidt sej, lidt drøg ved dig, og det har altså skabt en lille smule ubalance inde i dig. Når jeg sådan går ind og kigger på dit tema, så får du altså de 10 svær på hovedet. Så du er altså på vej ud af den her trælse periode, den her lidt tunge periode, og er ved at genfinde din energi. Det beklager jeg. Jeg må hellere lige sætte den her på lydløs, så vi ikke hører på alle de sms'er. Når jeg spørger ind til de 10 svær, så får du altså de 5 mønter. De 5 mønter taler altså om, at det godt kan føle lidt som om, at du er alene lige nu. Men du har også brug for alenetid, for når jeg går ned og kigger på dit underbevidsthedsplan, så får du altså eneboren, og eneboren taler altså om, at du har altså brug for at være lidt alene lige nu. Men det er ligesom om, at i den her alenetid, der føler du dig alligevel ensom. Altså det er... Der er en kamp, der kører herinde i dit indre, og tiden går også enormt stærkt for dig. Når vi taler om sværenes ridder her, du kan næsten se, hvordan han kommer ridende på den her regnbue, og det er næsten, så man kan fornemme, at der er vind i håret, fordi hans hår, det står simpelthen lige ude i luften, så det er... Der er gang i tingene igen, og tingene går enormt stærkt for dig, så for at du ligesom kan følge med, for at du ligesom også kan nå at fordøje alt det, der sker, så er du nødt til ligesom at gå i enerum, du er nødt til ligesom at trække dig lidt ind i dig selv, for at finde ud af at have dig selv med i den her proces. Når det så er sagt, så ser jeg altså, at tiden op til i dag, den har været lidt tung. Det har i hvert fald ikke været alt det positive, der har fyldt mest. Og når vi taler om solen på hovedet, så er vi frarøvet fra vores glædesposition. Og det giver meget god mening, når du altså også har de 10 svær på hovedet. For de 10 svær taler altså bare om en rigtig svær, en rigtig svær periode. Og apropos, det er altså ikke de 10 svær, jeg har set forkert, det er de 9 svær, men det har altså ikke den store betydning, fordi det ændrer stadigvæk ikke på energien. Det har været en svær periode, og nu begynder det at lysne, nu begynder det at blive lidt lettere, men det føles stadigvæk som om, at det er dig, der bærer hele byrden på dine skuldre. Og det er jo lige så meget derfor, at du har været nødt til at trække dig lidt fra omverdenen, for lige at få lidt ro på herinde. Når jeg går ind og kigger på hvorfor det, altså hvad er det, der er årsag til, at energien er lidt i det tunge hjørne, så ser jeg altså, at du har svært ved at bevæge dig hen mod det positive. Når de 8 bærer dukker op, så er der noget, vi gerne vil bevæge os videre til, men der er noget, der forhindrer os i at komme derhen. Så det er ligesom om, at Der har også været en trøst i at blive i det lidt negative, blive i det lidt destruktive, om du vil. Sådan fortsætter det altså ikke. Men det er sådan lidt
der vi starter i juli måned. Når jeg går videre i dit oplæg, så får du stabilitetskortet fire stave. Når vi taler om fire stave, så taler vi altså om det her med at være grounded, have jordforbindelse, være connected. Og du mærker den altså ikke helt. Det er i hvert fald ikke i juli måned, at du mærker, at tingene kommer på plads. Det kommer løbende i løbet af måneden. Men langsomt som du kommer ud af det her tankespind, langsomt som du tør at bevæge dig ud i verden igen, langsomt som det sker, så finder du altså også din styrke igen, og genfinder den her magt over dine egne følelser, for du er lidt i din følelsesvold lige nu, og det er helt okay, sådan er det bare i perioder. Men du står altså over for et valg, når de to mønter dukker op, så er der altså flere valg, der dribles i dit indre, og det her det er altså en beslutning, som du aktivt tager om at lave et retningsskifte. Om at ville noget mere for dig selv, ville noget mere positivt i dit liv. Men det er lidt svært at komme videre. Jeg har altså lyst til at sige, at det godt kan være kærestesorg, der ligger tilbage i tiden. For når jeg går ind og kigger på din udfordringsposition, så får du de tre svær. Og de tre svær er altså noget, der følelsesmæssigt er svært at forholde sig til. Jeg har også lyst til at sige, at for jeg får vist et dødsfald, og har der ikke været et dødsfald i din familie, så er det altså ikke sådan, at du skal bekymre dig om, at der kommer et. Men jeg får altså følelsen af, at for nogen handler det her rigtig meget om, at der har været et dødsfald i din familie, som altså har revet tæppet væk under dig, og det er det, jeg ser som kærestesorg. Men det korte af det lange, det er, der er altså noget, der hindrer dig i at bevæge dig videre. Der er en sorg, der er en smerte, der hindrer dig i at komme videre, uanset om det er et fysisk tab af en elsket, eller om det er noget kærlighedsbaseret, noget følelsesmæssigt, som du har kastet din tid og din energi på. Når jeg går ned og kigger på dit underbevidsthedsplan, så bekræfter det mig endnu en gang i, at rent følelsesmæssigt er det der fylder. Fordi de tre bæger på hovedet indikerer det her med, jamen altså en ting er, at du sådan trækker dig fra omverdenen, eneboeren, men når de tre veninder, som jeg kalder det, de tre bæger dukker op på hovedet, så trækker du dig altså også socialt fra mennesker. Du har bare generelt brug for at være i din egen energi. Og det næste kort indikerer egentlig lidt det samme, fordi det er de ni mønter. Det er også det kort, der kalder single-kortet, netop fordi hun står stærkt alene. Så du er altså ved at restituere, du er ved at slikke dine sår, du er ved lige at finde ud af, hvordan du finder rodfæste igen i hele den her proces. Jeg kan dog se, at du er ved at finde din styrke igen, og det kommer langsomt, men det går sikkert frem. Juli bliver dog skelsættende for dig, fordi det er altså der, du, jeg ved ikke, om man kan sige, ligger stridsøkslen med dig selv, men du får i hvert fald modet og energien til at bevæge dig videre. Og jeg siger det, fordi du får styrken, og når styrken dukker op, så kommer der altså en power op over dig. Du finder altså en styrke, du ikke anede, du anede, du havde. Så den her periode, hvor du har trukket dig fra dig selv, ser jeg altså sådan langsomt ebber ud i juli måned, hvor du bliver mere og mere social, du bliver mere og mere opsøgende. Netop også, når jeg sådan direkte springer til udfaldet, så får du altså fjolset, og når vi taler om fjolset, så taler vi altså om at starte på en scratch. Vi taler om at ture og investere igen, ture og komme ud i verden, ud at opleve, ud at se og så videre. Der ligger altså noget rigtig godt for dig. Lige rundt om hjørnet, jeg beklager, det klør sådan i mit ansigt her. Når jeg går videre i dit oplæg, så kan jeg også se,
når det handler om følelsesmæssige relationer, så er du altså stadigvæk lidt distancetagen. Og særligt over for det tilbud, som der kommer til dig. Så det er okay at være sårbar. Det er okay, uanset om du har kærlighedssår, eller om det er at tabet over en elsket, at du er i, så ser jeg altså, der åbner sig nogle nye døre, nogle nye venner, der rækker hånden ud til dig og prøver at omfange dig og hjælpe dig i den her position. Og jeg ser faktisk også, at du bliver villig til at tage imod de her tilbud, og tage imod den her hjælp, tage imod den her håndsoprækning, men ikke ved første øjeblik. Du skal lige se an. Du skal lige mærke efter ned i din mave. Det er helt okay. Det er altid en god idé lige at sige, jeg vender tilbage til dig i morgen, når jeg har talt med min mavefornemmelse. Og det kan lyde mærkeligt, men det er altså en god øvelse at gøre over for sig selv. Jeg er nødt til lige at kommunikere, hvordan har min krop det i forhold til det her tilbud, som jeg bliver sat over for. Jeg ser altså også, at det bliver en proces, hvor det bliver ligesom nemmere og mere overskueligt for dig i forhold til at se glæden og lykken. Når vi taler om de syv, når vi taler om de syv mønter, så taler vi altså om det her med at se tingene spire. Jeg plejer at sige, at syver flyver i tarot, fordi det netop taler om forandringsprocesser og forvirring. Rigtig meget forvirring, og det er okay, at der er forvirring i den proces, som du er i lige nu. Men tingene bliver altså mindre flydende for dig, og det bliver nemmere for dig at skille tingene ad, og det bliver nemmere for dig derved at træffe de rigtige beslutninger for dig, for det, der føles rigtigt herinde i dit indre. Du er på vej ud af tårnet. Det vil sige, at du er på vej ud af den her krisetilstand, du er på vej ud af den her svære periode, som du har været i lidt længe nu. Og nu er det på tide, at du finder din styrke og rejser dig endnu stærkere. Og det er lige præcis det næste kort, verdenskortet, som handler om at sætte dig i centrum. Nu skal du ud og feste, du skal ud og have det sjovt, du skal ud og opleve livet igen og mærke suset i maven, skulle jeg til at sige. Så der er positivt på vej. Det er ligesom, at nu begynder du at få lysten tilbage igen. Det er også det her med at lægge kampen, altså sige, nu gider jeg, altså jeg vil ikke kæmpe mere, jeg vil ikke slås længere. Jeg vil ikke have de her diskussioner, eller jeg vil ikke, uanset om det er inde i dit indre, eller om det er i din ydre verden, at der er noget konflikt. Men når de fem svær dukker op på hovedet, så er du i hvert fald klar til at lægge din diskussionslysten, eller din kamp, fordi den her kamp, den gider du ikke at tage. Altså, eller også er du bare færdig med at kæmpe. Det er i hvert fald på tide, at du bevæger dig videre. Når jeg sådan kaster mig direkte ud til udfaldet, så får du altså mønternes S, og mønternes S taler om den her nye begyndelse, noget nyt, der skal til at starte. Det kan være et nyt arbejde og en ny bolig, men jeg ser altså primært, at mønternes S symboliserer den her nye begyndelse, som du står overfor. Det her med at omfavne kærligheden, omfavne alt det positive og glædelige i dit liv, så du igen kan få så du igen kan mærke glæden komme ind i dit liv, den som du helt bevidst har holdt en lille smule afstand til, fordi det har været svært for dig. Og nu er du klar til den her nye begyndelse, det her nye skridt, der skal til at starte i dit liv. Måske det er en flytning, måske det er et nyt arbejde, men jeg ser det altså mere som en generel ting, at det her med, jamen nu rykker du dig altså mod det positive. Der bliver altså også en større connection til dit højere selv, til din mavefornemmelse og din intuition, og det får dig altså også til at blomstre. Når jeg kigger på din... Når jeg kigger på din orakelkort, så får du kortet The Seed, så der har altså været noget smerte fra tidligere. Jeg har været inde omkring det i forhold til, at det ligesom er det, der har sat
stopklodsen for dig. Men det skal altså ikke, det skal altså ikke forhindre dig i at tage action mod, at det her nye, det skal begynde. Når det her kort dukker op, så taler vi altså om de to hvide, eller de to heste, og den sorte hest er ligesom den her djævle, der sidder på den ene side af skulderen, og den hvide hest er englen, der sidder på den anden skulder, og de vil interagere med hinanden non-stop inde i dit indre. Det er dit arbejde at få dem til at samarbejde, og få dem til at skabe en ligevægt og balance, fordi du kan ikke få dem til at forsvinde helt. Det er en del af at være menneske. Det er, at vi har det her sludret chat, siger 12, som simpelthen bare kører rundt inde i vores indre. Det kan godt være, at du er i en position, hvor du måske misunder andre mennesker, fordi du har lidt svært ved at finde ud af det følelsesmæssige her i juli måned. Men ved, at en af måderne, hvorpå at du kan finde balance inde i dig, det er, når du mediterer, og du har fokus på det sjette chakra. Vi har, hvad er det, arkenglen Metatron, som altså er en af de engle, der vil kunne give dig styrken her i juli måned, når det er sådan, at du føler dig energiforladt. Så have fokus på ham i dine meditationer. Det kan altså hjælpe dig med at give dig et powerløft op. Du får altså også kortet Blossoming Abundance, som det taler altså også om, at noget dejligt kommer til at ske her i juli måned. Altså igen et det her med, at du går fra et perspektiv over til et andet, hvor du virkelig åbner dørene op for en masse glædeligt i dit liv, og du trænger til det, du fortjener det, men du har ikke været klar før nu til at gå den vej. Så får du kortet det gode råd fra Tove Lykas Englehjælp. Du går ikke glip af noget. Der er noget nyt på vej. Livet går videre. Men ligesom når man mister en kær, så er der altså en sorgproces, man skal igennem, før man er klar til at acceptere. Nu er jeg nødt til at vende mig mod lyset igen. Nu er jeg nødt til at vende mig mod en ny normal hverdag, og det er det, der er tale om her. Jeg har trukket et affirmationskort til dig også, og du får kortet: Jeg giver slip på begrænsninger og anerkender mit væsens sande skønhed. Jeg visualiserer alle mine begrænsninger, en for en, forsvinder, indtil jeg er tryg, helet og hel. Jeg visualiserer alle mine begrænsninger, en for en, forsvinder, indtil jeg er trygt, er helet og hel igen. Meget smuk afslutning her på falderevet. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg vil sige tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Jeg ønsker, du får en helt igennem magisk juli måned. Og så må du have det rigtig godt, til vi ses igen. Ha' det godt. Hej.